Og lige uden for vinduet, der sidder lige fire ben. Ja, jeg er for liv på en station. Tilbydes mad af alle slags på stationen. Det er hvor folk kan få noget at drikke. Men man har en garanti, når det gør, at de fleste danskere syge. Så er der også toiletter her. Lige nogen, der ikke lige har lyst til at bruge dem i toget. Vi går til kronen, ja, dukken i baggrunden. Det er nok svært at se her på filmen, men... Et fantastisk smukt landskab at køre igennem. Så er vi kommet frem til broen, til det hele det drejer sig om. Et mesterværk.
Så er vi nede i slow motion. Under skridt gang. Kort stop før vi kører over broen. Okay, let's see.